Jeg hedder Carsten og er fra politiet. Jeg er kommet i dag for at tale med jer om en ret alvorlig sag. Der er i går aftes blevet smidt et yderst kraftigt kanonslag ind igennem et åbenstående vindue. Offeret har fået svære lesioner i ansigtet og risikerer at miste synet permanent. Så derfor vil jeg gerne henstille til jer, hvis I har hørt eller set noget, at komme til mig. Jeg vil være i klassen efter timen og resten af dagen til 16:30.